Vi har om fordampning. Først har vi den potentielle fordampning, og det er en mulig fordampning. Mulig mængde af fordampning. Den er i Danmark af den 500 til 600 mm om året. Hvorimod at den fordampning, som faktisk finder sted her i Danmark, det er den aktuelle fordampning. Og den er kun 400 til 500 mm om året, på grund af, at vi har vandmangel i nogle dele af året. Og vedrørende den her fordampning, det sker hos levende organismer. Altså så giver aktuel fordampning, det er den, der giver mindst fordampning af de to typer. Fordampning, det er, når molekyler de løsrives fra væske, og væsken den så bliver til en luftart. For at vand det kan fordampes, så skal molekylerne de skal overvinde den elektriske tiltrækning fra de andre vandmolekyler, og for at det så sker, så skal der være energi, og det sker først ved en temperatur på 100 grader. Der er energien altså først høj nok til, at alle molekylerne de hurtigt går over i gasform. Nogle gange så fordamper vand ved for eksempel kun 20 grader. Det skyldes, at nogle af molekylerne opnår en tilstrækkelig høj fart til at løsrive sig. Det betyder, at vandets temperatur ikke er et udtryk for molekylens energi, men derimod et umådeligt stort antal molekylers gennemsnitlige energi. Hvis alle vandmolekyler havde præcis den samme energi, ville intet molekyle få fart nok til at kunne forlade de andre molekyler, og så ville der altså ikke ske nogen fordampning. Men vandet det indeholder molekyler med alle mulige forskellige hastigheder, hvilket betyder, at der hele tiden er enkelte molekyler, som har en tilstrækkelig høj energi, til at de kan slippe fri. Så jo højere temperaturen er, jo hurtigere går den samlede fordampning. Og som I kan se her, så sker der altså jo, som jeg sagde før, først en fordampning, når den kommer over 100 grader.